I dag, på den næst sidste dagen av Mindfulness-turneen 2014, så har vi været så heldige, at vi har fått besøk av den danske neuropsykologen Christian Gaden Jensen. Og Christian vil svare på mange spørgsmål som vi, og nok også andre har, om forskning på mindfulness. Og første episode er mindfulness og stress. For det første synes jeg, at det er et meget vigtigt område for mindfulness-forskningen, fordi stress har været et voksende problem, som I ved, i de sidste 50 år, og er vel ved at blive et af de største problemer overhovedet på sundhedssektorer rundt om i verden. Så det vigtigste, jeg synes, mindfulness har bidraget med til den her forskning, det er, at der er kommet en slags opmærksomhed på nogle generelle mekanismer i stress, som man kan træne igennem mindfulness-meditation eller lignende former for meditation. Hvor man jo tidligere har fokuseret meget på, for eksempel hvis det var problemer på arbejdspladsen, så arbejder man med arbejdsopgaverne, jobbeskrivelsen, hvordan skal kontoret indrettes, sådan noget. Hvis det var stress på grund af problemer i familien, arbejder man med relationer, og hvordan man tænker om det, og hvordan man deltager i en familiær sygdom, eller hvad det kunne være. Ikke? Og det som mindfulness-træningen og stressfokuset har gjort, det er, at man har fået øje på, for eksempel, at man kan træne opmærksomheden i sig selv på tværs af, uanset hvilken form for stress det drejer sig om. Så man har egentlig fået øje på en ny mekanisme i stress, eller nogle flere nye mekanismer, som for eksempel er det her med, at selve opmærksomheden bliver smal, altså den bliver orienteret imod problemet. Den bliver problemfokuseret, fordi stress er jo en reaktion på, hvad man et eller andet sted i sindet opfatter som en trussel. Man opfatter noget, der er en stressor, kalder man, som man må gøre noget ved. Og så er vores sind bygget til at fokusere på stresseren, og sige, det her er farligt, hvordan skal vi behandle det? Og det er lige meget, hvad stresseren er. Altså, det er lige meget, om det er jobbet, konen eller en sygdom, man har i skulderen. Man får et forøget fokus på det. Og så er det jo, at hvis man identificerer det problem, så kan man også træne det at have et stabilt fokus, eller et afslappet fokus i sig selv. Og så kan det være en fordel på tværs af mange sygdomme, eller altså på tværs af mange former for stress. Så jeg synes, mindfulness har gjort, at vi har fået et nyt blik på stress, som ikke bare er sådan relateret til de enkelte situationer, men som et generelt fænomen. Stress er for eksempel jo præget af forhøjet arousal, altså forhøjet blodtryk og forhøjet puls eller ustabil puls og altså et nedsat immunforsvar osv. Alle de her generelle mekanismer, igen uanset hvad stressen drejer sig om. Og vi ved så, at mindfulness-træning tænder for det nervesystem i kroppen, som hedder det parasympatiske nervesystem, som modvirker den her generelle forhøjede arousal. Så bare det at sænke den generelle stressreaktion, uanset hvad situationen er, gør, at det psykologiske arbejde, man så har, eller det specifikke arbejde med situationen, bliver altså nemmere, mere effektivt. Hvad siger du? Altså, lad os sige, at jeg oplever stress som et stort problem i min hverdag. Hvad kan jeg da som person forvente, hvis jeg for eksempel da deltager på et 8 ukers mindfulness-kurs? Vil jeg kunne forvente, at jeg da har, hvad siger forskningen, at jeg kan forvente av resultater? Hvis jeg gir den tiden, det trenger for eksempel i løbet af en 8 ukers periode. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at mindfulness-baserede kurser sænker stress. Det er der ingen tvivl om. Der har været så mange undersøgelser nu. Det der er tvivl om, det er, om det præcis er meditationen i et mindfulness-baseret kursus, eller om det også er det at være sammen med en sød og professionel instruktør, eller i det hele taget det at begynde at beskæftige sig med et problem i ens liv, med tankerne, og man taler med sine venner om det, eller sin kone om det, eller så altså, det er der lidt tvivl om, hvis man er skeptiker. Ja, altså det er det at isolere akkurat hvad som hjælper. Ja, men altså hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg ikke rigtig den tvivl er berettiget heller. Altså fordi
Der er en hel del studier efterhånden, som kun undersøger meditation i 20 minutter, og ikke andet. Før og efter meditation, allerede fra omkring 1970, kom de første store undersøgelser af Herbert Benson og kollegaer i Nature, som viste, at for folk, der ikke har trænet meditation, og bare 20 minutters meditation, sænker blodtrykket, sænker pulsen, gør vejrtrækningen mere stabil. Så altså, i sig selv mener jeg godt, man kan tillade sig at sige, at det at sidde og praktisere mindfulness, det er stressreducerende. Selvfølgelig er det også stressreducerende at gå med en dygtig professionel instruktør. Så den samlede effekt af sådan et kursus kommer jo af mange ting. Det kan ikke undgås, og det skal man jo heller ikke undgå.